Hej, i denne video vil jeg gerne bevise a-formlen i en lineær funktion. Og vi ved, at en lineær funktion den hedder y er lige med a gange x plus b. Og hvis man så har en graf med to forskellige punkter, så kan man så finde a. Og den formel hedder a er lige med y2 minus y1 divideret med x2 minus 1. Og ud fra den sætning vil jeg så gerne bevise, hvordan den fungerer. I denne formel så må x1 og x2 ikke være det samme. Men hvis vi tager vores to punkter og indsætter i vores funktion, så kan vi tage den første, den hedder så y2, som ligger deroppe, er lige med a gange x2, som også ligger deroppe, plus b. Og så i den anden formel, så tager vi y1, som ligger her, er lige med a gange x1, som også ligger her, plus b. Og hvis vi tager de to formler og trækker dem fra hinanden, så kommer formlen til at se sådan her. I det at b og b, hvis man trækker b fra b, så bliver de udligner hinanden. Så derfor har vi tilbage en formel, der hedder y2 minus y1 er lige med a gange x2 minus a gange x1. Og her vil vi gerne isolere a, da det er a, vi gerne vil finde frem til. Så på den måde så kan man sætte x'erne ind i en parentes. Fordi ifølge parentesreglen så er a gange x2 minus a gange x1 det samme. Præcis det samme her. På den måde gør bare, at vi kan isolere a. Og nu når vi har isoleret a, så kan vi så få x'erne over på venstre side af lighedstegnet ved at dividere det på begge sider. Og hvis man gør det, så får man den her formel her. y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige med a. Og herved har jeg bevist formlen for a i en lineær funktion.